Sortbjørnsjagt. Denne spændende film er optaget på og omkring Vancouver Island, hvor vi følger tre jægere under en nervepirrende jagt på sortbjørn. Jagten foregår på de strandbredder, som dannes af det skiftende tidevand, og som er et almindeligt opholdssted for sortbjørne efter endt vintersøvn. Filmen indeholder desuden fantastiske naturscener og nyttig information om sortbjørnens livscyklus, hvilket gør den både spændende og oplysende.